Velkommen til vores sidste programpunkt herinde i kæden og afslutningen på Litteraturens Dag, som vil byde på en panelsamtale mellem filminstruktør Niels Malmros og kunstkritiker Rikke Hansen, og samtalen så bliver modereret af Jakob Holm, som er redaktør, har været i bogbranchen i nogle år efterhånden, og så er han primus motor for et magasin, der hedder Skriveri. Det hele startede med, at i gymnasiet så Jules et Jim af François Truffaut, og tænkte, sådan en film vil jeg også lave. Så helt uden forudsætninger, så lavede jeg en spillefilm. Og jeg gjorde det, fordi jeg samtidig startede med at læse medicin, og det fortsatte sig med at læse i 22,5 år, inden jeg blev færdig. Og derved kunne jeg altså få nattevagt på hospitalet og skaffe mig penge til at lave den her film for. Den hed En mærkelig kærlighed. Den gik 3 dage om i det hedengangne Folketeateret, fik pæne lokale patriotiske anmeldelser, og så gik 3 dage over i København i Repriseteateret ude i Holte, og der stod i Berlingske Tidende, at de alt for mange unge mennesker, der drømmer om at lave film, burde valgfarte til Holte for at se, hvor galt det kan gå. Ja, så var jeg da godt nok glad for at have det medicinske studium og som en borgerlighedsforsikring, men så af forskellige grunde, så blev jeg klar over at have en god erindring om min skoletid og min opvækst, og sagde, okay, så lad jeg prøve at lave en film om det. Og nok en gang sagde jeg nattevagt, der skaffede penge og lavede så op på Figenskade skole, det nu hedder Kopskole, Lars Ole 5.C. Og den gik så omvendt hen og fik Bodil som årets bedste danske film. Og dermed har jeg så været igennem nåleøjet og lige siden fået støtte til samtlige de film, jeg har peget på, eller jeg vil lave. Og det er så, altså det er jo ikke meningen oprindeligt, at min film skulle handle om mig selv og mit liv, men det blev der forhånden til, fordi det der inspirerede mig efter Lars Ole, det var selvfølgelig at bruge mine erindringer. Så jeg gik endnu længere ned i barndommen, i 5-årsalderen, sådan den anal-fixerede periode, sådan det der med lort og brudt og røv. Hvis nogen husker det scene med de 2 små drenge, der leger rangerlokomotiv, med det sådan baglænsrammer mod hinanden, de lige været i bad i nattøj, og så lige før man støder numserne sammen, så trækker man lige bukserne ned og klasker numserne sammen. De der er rangerlokomotiv, det kan I godt forstå, ikke? Og den fik så også i Bodil, og så efterhånden blev det til, at det var min egen historie af mit liv, jeg genopfandt, hvad næsten vil sige, eller rekonstrueret på min film. Kundskabstræ var den næste om min gymnasiet, min mellemskole på Aarhus Katedralskole, og så altså fortsat med Skønheden og Udyret og Aarhus by Night, Kærlighedens smerte, bare som den eneste adaptation. Og så har jeg lavet Kende Sandheden om mine forældre, ligesom min far. Den vil jeg godt vende tilbage og sige noget om. Og så har jeg lavet Kærestesorger om min gymnasietid, i det jeg dog var utro, og for en gang skyld flyttede det hele til Viborg. Det var ligesom for at forny billedet lidt, ikke? Det var Viborg spillede over, som man så må sige, ikke? Og sidst har jeg lavet, efter at have lavet en hel række film om ulykkelig kærlighed, har jeg så lavet film om den voksne, modne, gensidige kærlighed. Godt nok igennem en stor tragedie, sorgklæde. Og så er jeg ligesom nået frem til målet, og jeg har mange gange sagt, at det var så min sidste film, men jeg mener, at denne gang, der er det endnu mere sikkert, at det nok er den sidste film. Men lad os nu se. Det lyder godt, du ikke er helt sikker, synes jeg. Så, men så vil jeg gerne give ord nu til Rikke, fordi at, det er jo noget anderledes, det du laver, og det er jo ikke så biografisk orienteret heller ikke. Så kan du ikke sådan kort lige præsentere dig selv lidt, hvad det er, du arbejder med og beskæftiger dig med? Jo, tak skal du have. Jeg hedder som sagt Rikke Hansen. Jeg gætter på, at der er lidt færre, der kender mig. Jeg skriver først og fremmest. Jeg er som sagt kunstkritiker og forfatter. Jeg har i en hel del år været lektor ved universitetet ved Goldsmiths Universitet i London, og hvor jeg underviser i hvordan kunstnere læser, om jeg så må sige. Og det er vel også en af grundene til, at jeg er blevet indbudt til det her. Altså hvordan forholder kunsten og litteraturen sig til hinanden? Så det er sådan nogle ting, jeg laver, for det er ikke nødvendigvis sådan givet, at man som kunstner bliver en bedre kunstner af at læse. Og det er det, jeg har beskæftiget mig med, og det er også noget, jeg er uddannet i, også i England. Det, jeg laver nu, det er, at jeg laver rigtig mange ting, som du også var inde på.
Jeg skriver kunstkritik, sådan helt gængs kunstkritik af kunstanmelder ved Kunsten Nu og ved det engelske tidsskrift, der hedder Art Monthly. Så skriver jeg essays til udstillingskataloger, og så skriver jeg så sådan en mere, jeg har sådan en mere kreativ skriftpraksis, som er det, man er kommet til at kalde for art writing. Og det er sådan et underligt, du spurgte mig tidligere, hvad er det? Og det er sådan et underligt krydsfelt, hvor jeg så nok er i den kunstkritiske del af det, men det er sådan en mere performativ måde at skrive på. Det kan eksempelvis være, at jeg inviteres til at skrive et essay til en kunstnerbog, altså en kunstner, der er i gang med at lave en bog, og så skriver jeg mere parallelt, mere undersøgende, mere formmæssigt essay. Så det har i sig selv et slags kunstnerisk udtryk. Og det er sådan nogle ting, som jeg undersøger. Jeg undersøger det især i forhold til kunstkritik, og hvor langt kan man gå i den her kreative praksis, og stadig kalde det for kritik. Så det er sådan noget, igen, det er det, jeg er interesseret i. I det, nu er det jo litteraturens dag, og vi snakker også om læseglæde og sådan noget. I det er jeg meget interesseret i det rum, der opstår i bogen, når man læser. Det vil sige, at jeg skriver jo nogle gange meget direkte til læseren. Jeg leger nogle gange med formen i forhold til, hvad er det egentlig for en læseoplevelse, der skal iscenesættes? Er det sådan en en-til-en? Er det mig, der sidder og læser denne her bog helt alene, eller er det en, jeg skal læse højt? Læser det med flere stemmer ind i hovedet, og sådan nogle ting. Så det er det, jeg sådan meget tager stilling til i mit virke, og stadigvæk, som sagt, underviser andre i at gøre. Det var den meget korte del. Det var super fint, og jeg håber, det gav jer sådan et indtryk. Faktisk har Rikke taget nogle bøger med. Jeg ved ikke, om du har gemt den langt væk, men jeg vil i hvert fald anbefale jer at komme hen bagefter lige at se det, så kan I se det konkretiseret, hvad det er for, hvad det er, Rikke bedriver, og jeg tror mig, det er spændende. Så, men jeg vil gerne lige vende tilbage til dig, Niels. Og det er, nu hører vi omkring det her med hvad skal man sige, den spæde start og udskældning, men så kom hullet igennem og sådan noget her. Men du arbejder jo, sige, de film, du har lavet og sådan noget, der arbejder du jo egentlig med en meget sådan klassisk fortælleform. Synes jeg i hvert fald. Det er jo ikke en, der er formeksperimenterende eller sådan noget. Hvor har du det fra? Er det, fordi umiddelbart vil jeg sige, det er en meget litterær måde, du fremstiller ting på. Litteratur, hvor befinder den sig henne i forhold til dit kunstneriske virke? Det blev så flere spørgsmål, inden jeg blev færdig. Lad os starte med det første, fordi det er interessant nok, det er jo, at min åndelige vækkelse for filmmediet, det var jo altså Jules et Jim, som jo var en del af det, der hedder Nouvelle Vague, altså den nye bølge, og det var klart en formeksperimenterende, helt ny måde at se filmen på, i stedet for de meget tunge litterære produktioner, som havde plaget, ikke blot fransk, men altså alle verdens film. Så lige pludselig bare det at bruge et håndholdt kamera og være ligeglad med, at man pludselig godt kunne se et eller andet med i billedfeltet, man ikke måtte se. Altså, det er en helt anden måde, som man kunne forvente, at jeg jo så også skulle være eksperimenterende. Og det, men jeg vil ligesom komme til hvor Truffaut var kommet, ikke? Så jeg fortsætter samme spor, og så vil jeg sige, så sker der altså det, at det så går hen og bliver mine egne historier, mit eget liv, så er det ligesom det, der er det vigtige. Det er ikke et formsprog, der er særlig vigtigt. Det er at få det frem, jeg gerne vil fortælle. Altså, jeg giver eksempel. Jeg var inviteret til at deltage i Dogme-projektet i sin tid sammen med Trier og Winterberg, og sagde pænt nej tak. Simpelthen fordi, at der stod jeg lige foran og skulle lave filmen om min far, at kende sandheden. Og den var så vigtig for mig, at sådan noget pjat kunne jeg altså ikke bruge. Altså det betyder, altså, når jeg siger pjat, så både mener jeg det, og samtidig med jeg også må erkende, at dogmet jo virkelig frigjorde nogle kolossale kræfter, især i spillet, når skuespillerne ved, at de ikke var endnu en gang blev sådan frisat. Men jeg føler stadigvæk, at det ville være helt forkert af mig, hvis jeg begyndte at lave det her overspring. Det er noget med, hvordan man filmer to personer, når man krydsklipper mellem dem, ikke? Altså, det vil svare til, at man ville have, altså, det vil gøre ondt i mine betingede reflekser. Altså, i det skal bede mig om at køre hjem i venstre side af ringgaden. Altså, lige så svært vil det være for mig at bryde, så at sige, de regler. Fordi
emnet var så meget vigtigere for mig end formen. Og det var så forklaret på det første spørgsmål. Hvad var det andet? Ja, det kommer nok. Ja. Ja, altså, jamen, du har jo svaret lidt indirekte på det med den litterære form, men så vil jeg gerne... Jo, angående litterære, så vil jeg så sige, selvfølgelig læser jeg bøger, som alle gør, og måske læser jeg også noget mere bøger end mange andre, men jeg har altså aldrig gjort det sådan med henblik på, at jeg skulle filmatisere det. Jeg har faktisk kun lavet en eneste filmatisering, altså en adaptation, og det er Barbara, og det havde sin begrundelse, hvorfor jeg lavede den, fordi på samme måde som Jules Jim var min åndelige vækkelse fra filmmediet, så var romanen Barbara af Jørgen Frans Jacobsen, så var den første voksne roman, jeg læste, der virkelig sådan bjergtog mig at forløse alle de her ulykkelige kærlighedskvaler, man stod med der i gymnasieårene efter. Ikke? Så jeg har altid sagt, at jeg skal aldrig nogensinde lave en filmatisering. Men skulle det være, så skal det være Barbara. Og da jeg så på et eller andet tidspunkt følte, at nu var der ikke mere at fortælle, jeg så må sige brugt hovedstolen op, som det hedder, nogen siger, så går blikket sådan lidt flagt op over reolen, skulle der alligevel være et eller andet. Og så har jeg tilbagevendende selvfølgelig fået øje på Barbara. Og det er ligesom, var vel lige præcis den roman. Men jeg har bestemt ikke tanker om at lave flere filmatiseringer. Så der er ikke en roman, der står og sender dig lange øjne fra reolen derhjemme og bliver bedt om at blive filmatiseret? Nej, det er der ikke. Og jeg vil også sige, at det jeg læser i dag, det er altså i mindre og mindre grad fiktion. Altså det er mere sådan Bok-Swienty og Bo Lidegaard jeg læser, end det egentlig er skønlitteratur. Der er jo ikke noget af det, der, som man siger, appellerer til at lave film. Men jeg må sige, altså nogle af de få film, for man bliver jo gammel, jeg synes, at filmkunsten er jo ikke, hvad den har været. Det er sjældent, at jeg virkelig bliver grebet af en film. Men en af de film, som jeg virkelig har rørt mig, det er den film, der hedder The Dead. Og jeg går stærkt ud fra, at det er meget få herinde, der har set den. Og det, jeg har aldrig hørt om den. Nej, det er Johnny Hustons Svanesang. Og Johnny Huston, det var den store amerikanske filminstruktør, der lavede alle de berømte Scarface og sådan nogle film. Ikke? Som sin allersidste film laver han en filmatisering af en James Joyce novelle, The Dead. Og den er så ufilmisk. Den handler om to gamle tanter og deres niece, der i Dublin ved århundredeskiftet 1900 har en danseskole, og så holder de en juletræsfest for deres elever, og de får noget at spise, og de danser lidt, og der er en nevø, der holder en tale, og som holder taler om, hvis de tre grader, hans tre tanter og kusine, hvem af dem skulle have første prisen. Altså sådan noget, ikke? Det kan man da lide af, men også sådan lidt pinligt på en eller anden måde, ikke? Og så er der en operasanger. Han er værre snop, han vil ikke synge, for han har lidt timbre, altså der er noget på hans stemme, som ikke rigtig fungerer, så han vil ikke synge. Og så til sidst, da nevøen, som er skoleinstruktør ude i Galway, han forlader og går ned ad trappen for at tage den tøj, så står hans kone op på afsatsen, og så begynder den her operasanger deroppe, vi ser ham ikke, alligevel at synge en lille vise. The Guy from Auckland, tror jeg den hedder. Og konen falder fuldstændig i staver. Og han er helt, hvad sker der? Så kører de hjem sammen i hestevognen med sådan en ja, og det sneer lidt, og så kommer de tilbage på hotellet, de går på deres værelse, og han spørger hende om, hvorfor hun blev så rørt. Og så fortæller hun, at den mindede om dengang, hun var helt ung, og hun skulle flytte hen til Convent, til nonneklosteret. Og så kom der var en mand, der hed Mike Furley, der var forelsket i hende. Så hun godt vidste, at han nu kunne rejse lidt væk fra mig lang tid. Han stod lige foran hans vindue og sang den her sang. Men han led af consumption, tuberkulose, så han døde kort efter. Og det var hun så rørt over, at hun kom til at græde. Og så der stis, så står ægtemanden hen ved vinduet, konen er faldet i søvn, og står og filosoferer over livet, og sneen falder ned på gaden. Det lyder ekstremt ufilmisk.
Det er en af de mest bevægende film, jeg nogensinde har set. Altså hvis sådan en jeg faldt over, så vil jeg godt lave en filmatisering. Også fordi den sådan rent logisk, som lå i forlængelse af, hvad jeg har lavet. Ja, man kan jo høre det her med erindringen, og også spiller en stor betydning om, at fortiden lever videre i nutiden, på godt og på ondt. Fuldstændig, derfor. Ja. Det var da en filmanbefaling, der ville noget. Ja, så den kan altid gives fås på DVD, ikke? Om den kan fås med danske undertekster, det er jeg ikke sikker på. Nej. Men The Dead hedder den. Og der er lavet en fantastisk film om optagelsen af den, fordi John Huston var på det tidspunkt. Hvis nu i går aftes så i Chinatown, den gamle far, Crab, det er John Huston. Altså, det var ham, der instruerede, og han var så lungesyg, så han gik rundt med iltmaske under optagelserne, og hans datter, Angela Huston, spillede hovedrollen, den ene hovedrolle, og sønnen producerede, så det var rigtig familieforetagende. Ja, det er en fantastisk film. John Huston. Altså, jeg må også sige, Faye Dunaway i Chinatown er heller ikke værst. Nej. Men jamen, så vil jeg gerne vende mig til dig, Rikke. Forget it, Jake. It's Chinatown. Rikke, fordi dit forhold til litteratur, det kan man sige, det er jo mere direkte i det, du selv praktiserer det ved at skrive. Men hvordan bruger du ellers litteratur sådan i dit virke? Fordi at jeg går ud fra, at det er ikke... Altså, når det er sådan noget art writing og kunstkritik, jamen så er det jo kunst i mere, hvad skal man sige, traditionel forstand i billede eller skulptur eller installation. Så jeg er lidt spændt på, sådan, hvad indoptager du selv af litteratur, hvis man kan sige det på den måde? Tak. Jamen, det er meget bredt, vil jeg sige. Og nu for at tage nogle af de temaer op, som Niels snakker om. Altså, jeg bruger jo også, nu skriver jeg ikke om mig selv, men jeg bruger for eksempel også anekdote og sådan noget i meget af det, jeg skriver. Og grund til, at jeg bruger det sådan med en vis frihed, vil jeg sige. Altså hvis de implicerede kommer og sagde noget, så er det sikkert ikke det. De sikkert anklage mig for ikke at være 100% præcis. Men det bruger jeg for eksempel til at binde folk til historien, der er sådan en slags kender-idé omkring. Kender I det her? Kan I huske, hvordan det her var? Så der kan jeg godt bruge nogle forskellige former, men omkring litteratur, nej, så er det selvfølgelig, altså det jeg selv læser, så er det på mange forskellige måder. Altså jeg læser rigtig meget faglitteratur, også mere end jeg læser skønlitteratur. Og der sker jo nogle gange desværre det, at man godt kan få sådan lidt en skade, når man skal læse meget i kraft af sit arbejde, at man tænker, nu skal jeg slappe af. Og hvad skal jeg så? Så skal man ikke læse. Men det betyder ikke, at man ikke kan nyde det at læse. Og jeg vil sige, der er mange romaner, jeg også nyder, selvom jeg ikke får læst nok af dem, og som vi også har snakket om tidligere. Sådan en som Julian Barnes og J.M. Coetzee. Og det jeg godt kan lide ved dem, altså den engelske forfatter Julian Barnes og den oprindelige sydamerikanske forfatter Coetzee, det jeg godt kan lide ved dem er den måde, som de også gør hverdagssproget, mange af de kompleksiteter, der er i hverdagssproget, tydeligt på. Så de er måske ikke sådan litterære i den forstand, at de er meget fortællende forfattere. Der er ikke sådan nødvendigvis en lang, stor historie, det kan der være. Men de er meget refleksive forfattere, der minder mig om de fortællinger, som vi fortæller os selv, når vi skal fortælle vores historie til os selv. Tænk på, hvor ofte I gør det. Tænk på, hvor tit der skal være en rød tråd i de fortællinger, vi fortæller os selv om vores liv. Ikke? Ej, nu mødte jeg den sande kærlighed. Det har jeg ventet på hele tiden. Nej, nu skete der det. Det var meningen. Så vi har den her måde at fortælle den her historie på, der giver mening. Men vi har også nogle meget specielle måder at gøre det på, der nogle gange får os til at lyde som helten. Og for eksempel i Barnes The Sense of an Ending, der er hovedpersonen egentlig ikke en specielt... Han er ikke specielt sympatisk, men han er heller ikke usympatisk. Han er egentlig som os alle sammen. Men han retfærdiggør sig selv enormt meget. Der sker den her ting, og jeg skal ikke fortælle jer, hvad det er, men der sker noget, som han ligesom efterhånden siger, at jeg bliver nødt til at handle sådan. Han fortæller sig selv den her historie. Og det fortæller mig enormt meget om, hvordan vi bruger sprog på sådan en helt hverdagsbasis. Og hvad hedder det? Og med Coetzee, der har vi også nogle figurer, som egentlig er ret usympatiske.
eller vage, eller et eller andet. De er i hvert fald ikke helte. Og dem, det synes jeg også er meget interessant at tænke sig ind i, hvordan læser jeg sådan en roman, når der ikke er en heltefigur som sådan, men der er det her sådan lidt, det her sprog, som ligesom er retfærdiggørende over for en selv. Så jeg bruger litteratur, først og fremmest til at nyde det, selvfølgelig. Altså, det er jo den primære, for mig er det den primære grund til at læse skønlitteratur. Og så er det måske tit bagefter, jeg reflekterer over, hvad er det så, jeg nyder ved det. Men jeg synes, det lærer mig rigtig meget om de sprogligheder, vi har imellem mennesker. Når jeg er ude og undervise, for eksempel kunststuderende i, hvordan man bruger sprog, så tror de fleste, at jeg underviser i, hvordan man skriver en pressemeddelelse, hvordan man skriver et essay og sådan noget. Det gør jeg også. Men det primære, jeg synes, jeg underviser i, det er egentlig, hvordan man sprogliggør de ting, man laver. Fordi det er meget nødvendigt i den måde, man tænker på om sin kunst, og det er meget nødvendigt, når man snakker med sine vejledere og alt sådan noget. Så det er egentlig mere den slags sproglighed, som vi øver, og så kommer det andet ligesom med. Med hensyn til min egen praksis, så vil jeg så sige, jamen, altså jeg læser først og fremmest som research, men jeg læser jo også, fordi altså jeg kigger altid på to ting. Altså jeg kigger altid på form og indhold, for nu at sige det så meget simpelt op, ikke? Men hvordan noget bliver kommunikeret på, og hvad er det for en kontrakt, der er med læseren i den pågældende tekst. Og der kan jeg godt sådan blive inspireret af nogle ting, jeg læser. Men for mig er altså art writing, som er det jeg primært laver nu, ikke? Det er jo den her underlige størrelse, der både er som sagt lidt kunst, lidt kritik, lidt dit, lidt dat, og som leger meget med den her form. Og det vil jeg ikke kunne gøre, tror jeg, hvis jeg ikke holdt meget af sådan undersøgende romaner og tekster og digte, hvis jeg kun læste faglitteratur eller kun læste filosofi. At der er en eller anden selvspørgen til formen konstant. Jeg ved ikke, om jeg skal give nogle eksempler, eller det kan jeg gøre senere. Ja. Med hensyn til egen praksis. Ja. Ja, godt. Jeg kan lige ikke se det, men det virker på en eller anden måde bedre, når man holder en bog. Her er en bog, som jeg har lavet sammen med kunstneren Tanja Lellmann. Det hedder Rundkørsler, du ikke kommer udenom. Og det er forskellige sådan ordcirkler, hun har lavet som billedkunstner, og så har hun også fotograferet alt muligt cirkulært. Bogen handler sådan set om cirkler, og der bliver jeg så typisk købt ind til at skrive noget til sådan en bog, og så også oversætte den, fordi jeg er så i den heldige situation, at jeg er tosproget, så jeg kan oversætte den til engelsk også, og så får man også lidt indkomst med, det er også dejligt. Så typisk ved mit essay, eller i det her tilfælde ved essayet, så være, det her er ikke et essay, man kan læse op, eller læse op fra, eller citere fra. Essayet er skrevet som en cirkel, det vil sige, det starter sådan set faktisk, når den første sætning skåret af, og så starter det egentlig, og så kører det, og pludselig kan du mærke, vent, jeg har da skrevet, eller jeg har da læst det her før. Det har ikke nogen titel, fordi titel ville sætte sig over resten af essayet, og det har heller ikke nogen konklusion, fordi en konklusion ville komme tættere på midten af den her cirkel. Så det er egentlig cirkulært at køre i ring. Det er ikke den første, der finder på det her med at lave en tekst, der ligesom bare kører. Du kan hoppe ind i den når som helst, du kan hoppe ind i den midten, hvis du vil. Der er kendte filosofer, der også har skrevet på den måde. Man kan sammenligne det lidt med, hvis man hører radio. De fleste, der hører radio, de tænder egentlig bare for radioen. De har en yndlingsradiokanal. Og så tænder man, og så kører den sgu egentlig bare, ikke? Altså, og så hører du slutningen på et program. Jeg har selv lavet radio, og jeg har fundet ud af, hvor vigtigt det er det der med, at man skal hele tiden skal gentage, hvad man har sagt, for man kan simpelthen ikke regne med, at folk har hørt det fra starten. Så der er noget med teksten, der bare kører og kører. Nu nævner jeg sådan en lidt mere højpandet filosofi, men det er bare for at komme med nogle eksempler. Adornos æstetiske teori, det er også bare en tekst, der ligesom, du kan hoppe ind i den når som helst. Det løser Guittaris 1000 plateauer, det er også bare en, der bare kører, ikke? Så det er sådan en bestemt måde at læse på. Så på den måde bliver jeg også inspireret rent formmæssigt af det. Ja. Så vil jeg gerne vende lidt over til Niels, men sådan tage noget af det, som Rikke er inde på, fordi man kan sige, du går noget mere ind og problematiserer
hele formidlingen og, hvad skal man også sige, også selve erindringen et eller andet sted, den proces og hvor troværdig den er. Og så synes jeg, det er jo helt naturligt at så spørge dig, Niels, fordi nu når du netop, hvad skal man sige, henter det op fra erindringens skattekiste til din film og sådan noget, hvor vigtigt er det så, at det er, hvad skal man sige, faktuelt korrekt, eller er det vigtigt, at det er en god historie? Hvilke overvejelser har du gjort dig omkring det, når du ligesom skulle, hvad skal man sige, lave en ny historie, men med stof fra erindringen og fortiden? Nej, men jeg tror, jeg vil ikke sige berømt, jeg vil nærmest sige berygtet for, at alting skal være helt faktuelt korrekt. Om det så er det servietbånd, som skal ligge på bordet, så skal der være så lidt guld, som jeg havde i min barndom. Og det er sådan helt Marcel Proust-agtigt, det helt ned i detaljen, det skal være det. Men også i betoninger, altså hvis man ser sammenligner Lars Ole 5. C med Kundskabens Træ, at det er det helt klart, at i Lars Ole, der går de op ad gagen, og vi er hen og trækker. Hvorimod i Kundskabens Træ, som foregik lidt på vores katedralskole, der var en, der dissekerer med en rev, og så spørger læreren, hvad er det her, og trækker noget op, og så siger Jørgen, det er en lever. Nej, der må vi altså stoppe, der må han lære at sige leveren, fordi det er et helt andet sprog, man har på vores katedralskole, så det skulle også være korrekt. Men det er jo også så, det der sker, der skal være korrekt. Og en historie har jo næsten altid jo en intrige og skurker og helte. Og der er noget, der har været meget, meget magtpålæggende for mig i alle mine historier, at jeg aldrig nogensinde gør mine skurke værre, end de var i virkeligheden. Altså jeg prøver på, så langt jeg kan komme, at være nogenlunde korrekt. Nogle gange er jeg nødt til at transponere, og det vil sige til at finde et ekvivalent udtryk, som jeg så, eller handling, som jeg så bruger stedet for. Men jeg må aldrig gøre folk mere ondsindede eller ondskabsfulde, end de var i virkeligheden. Så jeg prøver på at være rimelig tæt på det autentiske. Nogle gange er jeg selvfølgelig af pædagogiske grunde nødt til at forsimple nogle ting, for ellers skal publikum slet ikke forstå, hvad det handler om. Ikke mindst i min film om min far, At kende sandheden, hvor der var hjerneoperationer i. At der er nogle steder, hvor jeg springer nogle ting over, simpelthen fordi det er for kompliceret at fortælle. Men jo mere jeg nærmer mig til sådan virkelige smertepunkter, jo vigtigere er det, at jeg er hæderlig. Hvorimod det øjeblik, jeg laver en film, et lystspil som Aarhus by Night, der kan jeg godt tillade mig at ændre lidt på historien for at få en rigtig god joke med. Så det er lidt emnet, der styrer krav til sandfærdighed. Men altså, jo mere alvorligt, jo mere sandt er det. Jamen, så vil jeg jo gerne, fordi der er en, og nu kan jeg faktisk ikke huske, hvad han hedder, en kendt engelsk kunstkritiker, der sådan siger, at hvis der bliver skrevet, hver kultur, stor kultur skriver, bliver der skrevet 3 bøger, der bliver skrevet en bog over hvad skal jeg sige, imperiets politik, og så bliver der skrevet, og jeg kan faktisk ikke huske den sidste, men den kunsten er den, der gør, at vi, hvad skal vi sige, er i stand til at erindre og bevare erindringen om det forgangne. Også når vi ikke selv kan huske det, så har vi kunsten til at huske os på det et eller andet sted. Og et eller andet sted er det jo også derfor, at det er med til at bevare, eller i hvert fald give os en identitetsforståelse, forstå hvor vi er, også i forhold til fortiden, men nok også i forhold til alt det nye, der møder os i form af fremtiden. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at høre, hvor I egentlig ser litteraturen bevæge sig henad, også i forhold til de andre medier, fordi vi oplever mere og mere, altså i dag er der næsten flere, der lytter til lydbøger end læser bøger. Bliver det sådan, at litteratur i dag bare bliver en filmgenre? Kunne I forestille jer det? Altså det er nok ikke den rette til at svare på, fordi altså min kone, hun læser alt det nye litteratur, og en gang imellem, når hun læser et eller andet, der virkelig er fantastisk, så siger hun, det skal du så også lige læse. Og blandt andet har jeg også læst Julian Barnes, hvor alting ender. Hvad hed den? Stor. Ja. Men ellers har min litteratur, det jeg læst, det er lidt værd at fylde de huller op
på det, jeg aldrig fik læst, dengang jeg burde have læst det, ikke? Og når jeg så i en film som Kærestesorger tillader mig at citere Marcel Proust, så er jeg altså forpligtet til at læse hele På sporet af den tabte tid. Det tog et år, det vil jeg sgu mig sige. Men jeg er en af de få, der virkelig har gjort det. Men så hvor litteraturen bevæger sig hen, det har jeg ingen rigtig føling med, det må jeg sige. Jeg læser noget af det, men mest det min kone anbefaler mig. Jamen så, det kan også være lidt, så hænger det lidt på dig. Man kan også sige, at du bevæger dig også lidt mere i den genre der, ikke? Og hvor du er med til at lave nogle, hvad skal man sige, nogle tværmedielle produkter, hvis man kan kalde det, ikke? Hvor det både er billede og tekst, der spiller sammen, og hvor det ene ikke supporterer det andet, men de står som selvstændige elementer. Så jeg er spændt på, hvad du tænker. Jamen, det er jeg også selv. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan svare på spørgsmålet, men jeg kan selvfølgelig svare, altså jeg kan sige, hvad jeg selv mener om det. Altså jeg ser jo lidt mere sådan, altså du spurgte mig også, har spurgt mig førhen om, hvad er en bog for mig, og så videre, ikke? Og for mig er en bog en eller anden form for rum. Lidt, nu har jeg jo helt oprindeligt, jeg gik ikke så meget ind i min uddannelse, men oprindeligt har jeg jo en billedkunstnerisk praksis, som jeg så har forladt til fordel for at skrive. Og når jeg sådan bevæger mig ind i bogens rum og skriver i bogens rum og laver de her sådan mix mellem billede og tekst osv., så tænker jeg det egentlig ikke så forskelligt, som jeg tænker på at stille et objekt eller skulptur ind i et gallerirum. Altså jeg tænker på, hvordan ser det ud det her? Hvad er formatet? Hvad skal jeg med det her? Og hvad skal jeg med den side osv.? Det behøver ikke at være så tydeligt. Altså det er ikke sådan, at jeg bruger siden sådan meget specifikt. Det kan ligesom godt være rytmen i sprog eller et eller andet, eller læseoplevelse. Men jeg tænker på de rammer, jeg vælger at bruge inden for den bog. Jeg ser egentlig bogen som et sæt rammer. Og derfor tror jeg også, i forhold til det spørgsmål, du stiller, at der er jo kommet alle de her nye genrer, og netop art writing, og netop kunstnerbøger, som har været der siden 70'erne osv., men der kommer flere og flere af dem, der bliver skrevet mere og mere om dem. Ikke bare bliver lavet, men om dem også. Ikke? Så jeg tror, at vi hele tiden vil komme til at se de her genrer, både hvor litteraturen bevæger sig ud af bogen, men også hvor andre ting bevæger sig ind i bogen. Og jeg har egentlig ikke personligt noget behov for at... altså selvfølgelig er der noget, der ikke er litteratur, det giver sig selv. Og selvfølgelig er der noget, der ikke er en bog. Men jeg har ikke et behov for en eller anden klar grænse, der siger, nu er det det, og nu er det det ikke. Jeg håber, I alle sammen var med på, jeg synes. Fordi jeg ved godt, det kan godt blive lidt højt op om det der med ind af bogen og ud af bogen og sådan noget, men det er jo det der med, at det er den her scene. Ja, altså for eksempel har der et projekt herude, der hedder 365 tekster, der jo netop ikke nødvendigvis eksisterer i bogen, eksisterer i alle mulige andre former, men det vil jeg jo stadigvæk kalde for litteratur. Hvorimod så har vi en anden stand, hvor der er Project Art Writing, som netop så er kunstnere, der måske bruger bogens rum. Så vi har både det her ind og ud. Altså der er bøger, der er noget, der ikke er bøger her, og der er, men det er alt sammen litteratur på et eller andet plan. Ja. Så, hvad skal vi sige, jeg vil faktisk gerne sådan lidt med ind på den hverdagen, dagligdagen. Da vi snakkede sammen i går, der kom du ind på blandt andet en bog, som har fået rigtig meget omtale. Lin Ullmanns nye bog, De Urolige, som, så vidt jeg ved, også indstillet til Nordisk Råds litteraturpris. Og som jo også er en form for, hvad skal man sige, en biografisk skrivning. Og den ved jeg, det er en bog, som jeg siger for meget, hvis den rørte dig meget, eller det er i hvert fald en bog, som har sat nogle tanker i gang. Der var en grund, og det er den sidste bog, jeg lige har læst, og det er fordi, det er jo som lige kom, tror jeg nok. Det var ikke meget galt. Og det er jo, altså, det er Lin Ullmann, altså Liv Ullmanns datter, Lin, der skriver. Og hun skriver om sin far, Ingmar Bergman, og nok så meget også om sin mor, Liv Ullmann. Og det er jo selvfølgelig lidt det, der gør det ekstra interessant. Der er sådan, det kan vi ikke sige sig fri fra, der er sådan lidt gossip i den, altså, ikke? Altså sådan lidt nyfigenhed, og især er der en meget hård udlevering af Liv Ullmann, som værende en dårlig mor for sit liv. Men samtidig er den altså utroligt smukt beskrevet, altså
giver sådan til alle stadier af livet, fra hun selv var lille, og til da moren var lille, og helt frem selvfølgelig til først og fremmest Bergmans død. Og det vil sige, at de skulle lave nogle båndoptagelser sammen om at blive gammel. Og i stedet for sådan at sige, blive en litteratur om at blive gammel, så blev det et dokument af at blive gammel, fordi Bergman kunne overhovedet ikke finde ud af det, og de får ikke sagt det eneste fornuftige ord. Men det handler om, hvad sagde du? Jamen skal vi sige det en gang til? Nej, jeg er helt pinligt, vi skulle sige det her. Altså, er det i morgen, vi skal mødes, eller var det kl. 11? Altså, der kommer intet ud af det, og han kan ikke huske noget som helst. Og så det bliver mere en demonstration af senilitet. Og det bliver bogen jo faktisk ganske også yderligere bevægende. Og så fordi det selvfølgelig jo rammer en hel masse parallelt til mig selv. Jeg laver selv film. Jeg har selv lavet en videooptagelse, en CD-optagelse, en båndoptagelse med min gamle far. Da han var gammel, som forberedelse til at lave den film, der hedder Kende Sandheden, der handlede om hele hans liv, men jo som rammehistorie brugte det, der hedder Tortras-skandalen. Og Tortras, det var det her røntgenkontraststof, som man sprøjtede ind i hovedet på folk i slutningen af 30'erne og 40'erne, når man skulle finde ud af, hvad de fejlede op i hovedet. Og stoffet kunne ikke udskille sig eller i leveren, men med det resultat, at 20% siden af dem dør af levercancer. Og det var selvfølgelig en katastrofe, og for nogen var det en skandale. Og det er ligesom det, jeg bruger som rammehistorie. Så jeg sad med min gamle far, Line Ullmann, hun havde købt en fin båndoptager, og sidder så og interviewer faren. Hun har altså ikke prøvet den først. Og i stedet er, at det er det værste gnider og fnaller, der er på det her bånd. Hun er helt pinlig over. Jeg mener, at jeg var dog så professionel, jeg havde købt bare en ordentlig båndoptager og en separat mikrofon. Men jeg gjorde mig klart, da jeg interviewede min far, og han doherer sig fra hans første erindring, hele hans liv det handlede om, at det her skulle ikke være broadcasting. Det skal ikke bruges til noget, udover det, jeg skulle lave min film. Det vidste han ikke. Det fortalte jeg ham aldrig. Men han sidder og rasler med en nøglebund. Og jeg vil lige så tage det fra ham, fordi jeg ved at det irriterer mig, når jeg skal høre båndet igen. Men selvfølgelig alligevel, nej, det skal jeg ikke. Fordi han skal have lov til at tale. Han skal ikke genere sig, om det her nu rent teknisk er korrekt. Han skal få ud fra sin erindring fortælle det hele. Og det var jo så meget bevægende. For det første fordi, at det viser sig, at den her Tortras i virkeligheden var årsag til mange af katastroferne i hans liv. Sjovt. Så det var helt rimeligt at bruge den som rammehistorie. Men også det, at alle de her gamle historier, som jeg godt kendte, pludselig kom ind i en ny sammenhæng. Altså det er historien om drengen, der ved flid og begævelse og snilde og ikke mindst håndsnilde når sine drømmes mål og bliver professor og overlæge, og alligevel sidder og er forstemt. Hvad er det, der livet igennem det stadigvæk tager glæden fra ham? Og det var det her mærkelige historie, som pludselig opdagede, jeg kendte dem godt, mange af dem, pludselig opdagede, at de hang sammen. Der var simpelthen den sjove historie om, hvordan min far blev snydt til at blive gift med min mor. Jeg kendte den godt. Men nu kom der lige pludselig en ny sammenhæng. Altså historien er, at min far læser medicin i København, møder min mor. Det vil sige, min farfar var arbejdsløs havnearbejder i Esbjerg. Min farfar var Esbjerg overlæge, så det var toppen af bunden i Esbjerg, der så må sige mødtes. Men de mødes så i København, hvor hun er gået og læst fransk, de begyndte så, at hun er kommet ind på den nystartede kvinderegentur og min far elsker at komme derude, men han er virkelig nu lykkelig forelsket i en kvindelig medstudent. Men så en dag, de er ude i dyrehaven ved Peter Lieb og drikker kaffe, så siger min mor, jeg kunne grunden godt tænke mig at blive gift. Nu skal huske på det, det er 30'erne. Og spørge hende lige ud om hendes menstruation. Man forholder sig med den. Det gør man altså ikke. Så han tager det som et tegn på, at hun er gravid. Så han er en ansvarsfuld ung mand, så han tager pligten på sig. Så de bliver gift hjemme i Esbjerg. Og så til brylluppet, der hører han så en tante sige til min mor, det er for synd Eli, at du ikke er hvidbrun. Og så siger min mor, nej, jeg har meget mere brug for en smerserdragt.
lidt efter høren, så sviger mor sige til tanten. Jeg vil også sige, at hvid brud og menstruation, det er ikke helt romantisk. Så min far trækker min mor til side lidt senere og siger, jeg synes, at din mor siger, at du har menstruation. Ja, det er ikke ærgerligt. Jamen, er du ikke gravid? Nej. Troede du det? Hvorfor sagde du ud i Dyrehaven, at du gerne ville giftes? Fordi der var billige laner på udsalg i Illum. Jamen, købte du dem så? Nej, fordi jeg også brug for nogle skistøvler. Så det med, hun købte. Altså, en sød og sjov historie, som jeg da godt kendte. Det er først, da min far genfortæller den. I sammenhæng er jeg blevet klar over, at han var rystet. Han følte sig virkelig bedraget. Nu skal jeg sige, at når jeg kan sidde og fortælle det her, og også gøre det i filmen, så er det fordi min far der for længst har indset, at det var hans livs lykke, at han blev snydt. Fordi min mor var det eneste, der havde overskud til at klare han så kompliceret med. Men altså, på den måde kom det hele til at hænge sammen. Og forfølge det, der inspirerer, og yderligere gav mig brikker til min film. Og så på et eller andet tidspunkt, nogle år efter, så tænkte jeg, bare en eller anden grund, vil jeg lige rydde op, og fandt så lige en bånd frem. Og jeg skulle så bare køre et halvt minut, så stoppede jeg igen. Jeg kunne simpelthen ikke bære at høre det. Og det var simpelthen så pinagtigt for mig. Og den oplevelse har jeg i min udland fuldstændig. Jeg kunne næsten ikke magte at høre de her bånd, som jeg havde startet med at lave. Som skulle blive til en bog, under Ingmar Bergman skulle have lavet sammen. Men du er også helt inde og røre, hvor det ikke bare er personligt, hvor det faktisk er privat et eller andet sted. Og det er selvfølgelig kunsten, og hvor det ellers så ligger, det er, som at sige, at gøre det private alment. Altså, i mindst meget smuk anmeldelse fra Lars Ole i en fransk filmtidsskrift forstået, at ved at være konkret for en bestemt by, bliver den almen. Og det tog jeg da til mig, og følte, at jamen, så skal jeg altså holde fast ved Aarhus og det aarhusianske. Jeg synes, det er alligevel det er sådan lidt pudsigt, at fordi et eller andet sted, så kan jeg ikke lade være med at se jer som repræsenterende to lidt yderpositioner næsten, ikke? Hvor du holder dig meget til det levede, som det stof, du hiver frem og aktualiserer igen, ved at genfortælle det simpelthen, men så tro, som du overhovedet kan mod det skete, hvor du mere går ind og arbejder med, hvad skal man sige, mere effektorienteret, så jeg kan sige det sådan mere, ikke? Og den her kobling til det autentisk levede er mindre vigtig. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig lidt at høre, hvordan vil du kunne arbejde biografisk, sådan som altså at skrive tekster og sådan noget, eller ligger det der helt fremmed og gå ind og bruge det stof og hive frem? Nej, det ikke på den måde, tror jeg. Ikke som Niels gør. Altså det vil selvfølgelig også være skrift, men altså det vil være på en anden måde. Jeg vil dog sige, at jeg er meget interesseret i erindring og den slags ting. Men jeg er så meget interesseret i det trick, som erindringen laver nogle gange. Ikke? Altså den måde, man ændrer det, man husker på, uden nødvendigvis at lyve. Så der bliver sådan en slags performativ aspekt i den måde, man husker på. Jeg har skrevet nogle tekster, hvor jeg sådan lige skal have det ud til vedkommende først, for at sige, at er du helt okay med det her? Og jeg har heller ikke gjort folk mere onde. Men der har jeg sådan omvendt måske netop pakket dem så meget ind, så de kun er vedkommende selv, der kan genkende sig selv i det. Så det har været meget magtpåliggende på den måde. Så på den måde kan jeg godt forestille mig at arbejde med det, men det bliver måske mere på en måde, der så synliggør selve den måde, erindringen arbejder på, end selve erindringen, hvis det giver mening. Altså selve det med, at vi fortæller, det jeg også snakkede om tidligere med, den måde, vi fortæller vores egen historie til os selv. Hvordan ændrer den sig hele tiden? Hvordan bliver den ny? Vi møder nye mennesker, historien bliver ny, og historien af vores fortid bliver ny. Så på den måde kan jeg godt forestille mig noget af det. Jeg har så noget, jeg ikke kunne lade være med at tænke på, da du snakkede om det her, Niels. Det der med at se sig selv i en bog, se sig selv, læse et eller andet. Man læser et eller andet, så tænker man, gud, det er jo skrevet om mig, det her. Også selvom det er skrevet for, 70 år siden, ikke? Og et eksempel på det, og nu igen, det kommer til at lyde lidt højpandet, men det er det altså ikke. Adornos Minima Moralia, han har sådan en lille anekdote i den tyske filosof Adorno. Han har en anekdote i den, der hedder Drivhusplante. Og den handler om at være et bogligt barn.
Og den handler om, at han beskriver ikke sig selv, men det gør han egentlig. Og han er sådan et barn, som... altså egentlig er det bare et for tidligt modnet barn, men det er tydeligt, at han mener et bogligt barn. Som har læst alt for mange bøger, og har søgt tilflugt i bøger som barn, og så vokser op og bliver sådan... Altså starter med at være mere moden og gammelklog, end dem, han så går i skole med. Men da han så bliver voksen, bliver han sådan set umoden i forhold til alle andre. Fordi han har oplevet alt via litteratur først. Så det er sådan lidt ligesom, hvis man forestiller sig, at man gik op til teoriprøven for at få et kørekort, og man gjorde det i årevis, og så endelig satte man sig ind i en bil, og så gik man fuldstændig i panik og tænkte, kan jeg vide, om det er det, de kalder for rettet? Og det kan jeg egentlig godt sådan lidt, altså den måde, som jeg føler, at litteratur også har fyldt i min barndom. Jeg kan godt sådan se bagsiden af det. Jeg kan godt se den der med, at alt bliver sådan tænkt, før det bliver levet. Og på den måde kan jeg godt, det er så et eksempel på en bog, jeg føler, det er en del af en bog, jeg føler, jeg kan se mig selv i. Men det kan jeg også sagtens se mig selv i andre bøger. Jeg tror også, jeg tænker, da jeg snakkede med anekdoten før, det at bruge anekdoten i det, jeg skriver, det er egentlig også det der med, at folk måske også har den oplevelse, du beskriver, Niels, med, at det minder mig i øvrigt om det, jeg selv gjorde, eller da jeg selv oplevede det, eller min far, eller sådan noget. Det minder mig om den situation, fordi anekdoten kan lyde som om, at den netop er ekstremt personlig, men den er også det, vi binder os til. Hvis vi skal sådan, hjælpe en ven med vedkommendes problemer, altså sige, jeg kender det godt, fordi det skete også for mig. Så vi bruger egentlig vores personlige historie. Så på den måde kan jeg sagtens arbejde, tænke det ind i en praksis. Så har jeg jo lyst til at vende den op, og så spørge dig, Niels, om du, altså et eller andet sted, har du ikke nogle gange det der med, at når man har gjort noget i mange år, at man så nogle gange, så kan man næsten få lyst bare i en eller anden mærkelig oprørstrang og sige, nu gør jeg det stik modsatte, bare for at gøre det stik modsatte skyld. Er der ikke et eller andet sted et sted i det, hvor du sådan tænker, at det kunne også være fedt at lave et eller andet, ikke bare Aarhus by Night, men virkelig gå helt ud og lave noget formeksperimenterende, ikke fordi vi siger, at vi skal over i sådan noget italiensk karikaturfilm som Pasolini eller Fellini eller sådan noget, men lave noget, hvor det er knap så autentisk og genkendeligt og mere skørt og altså på en eller anden måde står ved sin karakter af, at det er skabt, at det ikke er noget, der er der. Jo, og det er jo faktisk også det, jeg gør i Aarhus by Night. Altså, hvis nogen mindes det, så ender vores hovedperson ude i en vandseng ude i Gellerup hos 2 massagepiger, ikke? Det er vist ikke helt sandt, hvad jeg fortæller der. Men jo alligevel på en eller anden måde giver udtryk for den stemning, som verden var i på det tidspunkt. Men jeg vil lige følge lidt op på det, fordi jeg føler alligevel jo, at i en film som Kundskabens Træ for eksempel, at der får jeg jo lov til at så at sige, fortælle mig selv en gang til. Og til allersidst i Kundskabens Træ, det handler jo om Niels Ole, der vinder Maj-Britt og mister Maj-Britt. Og så til allersidst i filmen tager han sig sammen, og han inklinerer for hende, og så danser de sammen til allersidst. Det gjorde jeg ikke i virkeligheden. Det er en drøm, jeg tog mod til mig. Så lidt den her følelse af, at man får lov til at tage revanche på skæbnen. Altså det synes jeg jo er fantastisk. Også at bruge lidt som afordning. Jamen det kan vi ikke få retfærdighed i livet, så kan vi i hvert fald få det i vores genskabelse af den et eller andet sted. Om det så er i erindringen i litteraturen som film eller som i et essay, jamen det er for så vidt underordnet. Jeg tænker lidt, fordi jeg ved også, at der er jo noget deadline på alt det her og sådan noget, og jeg synes også, der skal være mulighed for spørgsmål for salen, så medmindre I har et eller andet afrundende her, så vil jeg faktisk egentlig åbne op for, at hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til den, Rikke eller Niels, så skal I endelig bare række en hånd i vejret. Og det er ikke fordi I er starstruck. Der er en derovre. Altså, ellers så kan I komme op og hive fat i...
komme op bagefter, fordi vi kan ikke så godt skrive på det her, det er til noget projekter. Nej, men altså, hvis vi skulle nævne en eller anden, ikke yndlingsbog, men et eller andet vigtigt, vi synes. Det slog mig lidt, jeg sagde lidt tænkte over det i går, fordi jeg skete i de bøger, jeg har læst, det er lidt mærkeligt grund til, at de er oppe i 2. verdenskrig. Og jeg synes virkelig, den bog, som på en eller anden helt mærkværdig måde ligesom giver forfærdelig og ondskabsfuld 2. verdenskrig. Det er faktisk Bo Lidegaards bog Redningsmænd, som handler om de hvide busser, som jo i slutningen af 2. verdenskrig kører ned i Tyskland for at hente danskere hjem, der sidder omkring Hamburg, så er nogle af dem, ikke? Og de havde altså et netværk aldrig på forhånd, hvor de havde for at finde, hvor er de forskellige folk henne, hvor er de forskellige lejre henne. Og selvfølgelig har man jo også øje for, at man skal finde de norske jøder. Og man leder og kan simpelthen ikke finde de norske jøder. Og sandheden var det, fordi de norske jøder, de blev samlet, der var lidt over 700, der blev samlet først på Grini, som en kvindefangelejr i Oslo, og så blev de sejlet til, jeg tror det var til 10 år, det var altså den Nordsøkyst, kørt direkte til Auschwitz og aflivet samme dag. Derfor var der ingen norske, der var 17 der overlevede, tror jeg. Derfor var der ingen norske jøder i Tyskland. Men der er ingen, der vidste det, så man blev også ved med at lede rundt. Men altså, den bog vil jeg godt anbefale, for den bliver til synligheden lidt kedelig. Men jeg er fuldstændig rystet, når jeg er færdig med den. Ja. Jamen, hvis der ikke er flere spørgsmål eller noget, så... Jo, så vil jeg til altid sige, tag og læs Barbara en gang til. Det er stadigvæk en utrolig bevægende roman. Ja, jamen mindre Nielsen afbryder mig, så tror jeg vil sige mange tak, fordi I kom, og jamen, I er velkommen til at komme op, og hvis I har nogle spørgsmål, I gerne vil spørge sådan lidt mere stille, og ikke sådan så offentligt her, også det med bogtitler og forfatter og sådan noget, så endelig bare herop og spørg. Men ellers fortsat god dag.